Hej Nina. Vi vil i den her film snakke lidt om, hvad undervisningen næste uge skal handle om. Der skal vi nemlig se på, hvordan vi kan bruge Facebook i undervisningen. Først vil jeg snakke lidt om, hvordan vi kan bruge Facebooks indhold fagligt i dansk undervisning. Vi kan blandt andet gå ind og analysere på forskellige grupper og sider. Det kunne være kendte menneskers sider for eksempel, hvor vi går ind og ser på, hvilket slags opslag er det. Altså hvad skriver de? Gå ind og lave en sproglig analyse, og vi kan gå ind og kigge på, nogle billeder, der ligger op, og lave en billedanalyse af det, og så ud fra det drage nogle konklusioner om, hvorfor de vælger at skrive på den her måde, eller hvorfor de vælger at bruge de her billeder i deres profil. Altså en analyse. Udover det kan vi også gå ind og kigge på identiteter på de sociale medier. Altså om vi ændrer os, når vi er online, i forhold til når vi for eksempel er oppe i skolen, eller om vi opfører os på helt ens måde. Så kan man sige, at på den anden side kan vi gå ind og arbejde med Facebook som et redskab, der faktisk giver undervisningen nogle nye muligheder, eller som måske gør nogle ting en lille smule nemmere og en lille smule sjovere. For eksempel så på mandag, når I kommer i skole, så det første vi gør, det er, at vi opretter en Facebook-gruppe. Og der er gruppen tænkt som et redskab til, at I får mulighed for at dele jeres viden med hinanden, sådan så alle har mulighed for at læse, hvad I hver især er kommet frem til angående Facebook, men også sådan, så når I engang står og skal op til afgangsprøven, så har I faktisk en hel bank fyldt med guldnotater. Man kan også gå ind og bruge Facebook som redskab på andre måder. Man kan sige, at chatten er et redskab i sig selv, fordi at man har mulighed for at kommunikere hele tiden. Men man kan også sige, at det man kan gå ind og oprette en ny profil derinde, giver også nogle muligheder for, at man måske kan arbejde med noget fiktiv identitetsdannelse, hvis I nu for eksempel skulle til at skrive en Facebook-roman, som for øvrigt er noget, I kommer til at høre mere om i næste uge. Inden vi mødes på mandag, så kunne vi godt tænke os, at I lavede nogle etiske overvejelser omkring, hvordan man bruger Facebook. Er der for eksempel forskel på, hvordan man er i virkeligheden, og hvordan man taler på Facebook? Og vi bliver også nødt til at lave nogle grænser eller nogle retningslinjer, som gælder for alle inde i klassen, sådan så at vi er sikre på, at der ikke er nogen, der kommer til at blive stødt på den ene eller den anden måde, eller nogen, der kommer til at skabe en misforståelse, fordi at vi ikke spiller under de samme regler. Ja. Udover det skal jeg også overveje, om man på de sociale medier, her Facebook, Twitter, hvad I nu ellers er på, om det er nemmere for jer på en eller anden måde at give jeres mening til kende, fordi I måske ikke skal se den person eller de personer, I snakker med i øjnene. Samtidig med kan det måske også være svært at komme i kontakt med andre mennesker online, fordi at man måske ikke taler det samme sprog. Altså vi ytrer os forskellige og forstår måske ikke helt, hvad hinanden mener, fordi vi ikke har kropssproget. Så det kan nemmere skabes misforståelser måske mellem folk, og derved svære ved at kommunikere med hinanden. Så nu vil der komme afslutningsvis 3 spørgsmål, som I vil til på mandag skal gøre nogle tanker omkring, og selvfølgelig medbringe det til på mandag, så vi er klar til en debat om etiske retningslinjer og andre gode ting i forlængelse af Facebook. Ja, god fornøjelse. Ses mandag.